Altså alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der fortsætter vi vores rejse mod Prestige. Så ja, få med den her video og se, hvordan det kommer til at gå. Ja, nu er vi simpelthen oppe i Fania. Jeg er forkortet til, at vi har fået stablet nogle celler op, og vi har fået lidt flere penge på kontoen. Så ja, og så har vi simpelthen fået købt nogle celler her. Og vi har sådan set fået stablet noget IV på, og så har vi også købt noget mere IV for nogle af de coins, vi havde. Købt lige 2 sets med inf, som vi kan se ud på coins derude. Det er like den her, men ellers så går du sgu fremad med tingene op i F også. Så ja, vi har en del celler her, noget farmer, så bare power farms. Der er sådan hele vejen ned, men ja. Jeg tænker, at vi cutter til, at vi måske går efter Sweden, for den anvender her om 10 minutter. Så ja, vi ses der. Nå, jamen så fik vi simpelthen Sweden i F. Det hjælper os med at komme op i rangen hurtigere, så det er sådan set fint. Jeg cutter til, at der sker noget mere. Så fik vi simpelthen skaffet noget string og piratsuiten. Så ja, jeg tænker, der kommer en lille speed op her af mig, der lige farmer nogle celler. Så ja. Så fik vi farm med det, og jeg tænker, at vi bare cutter til, der sker noget igen. Så yes. Er Bamse G-ranket? Hey, Lasse ud! Lasse, jump på mig! Lasse, vi tager for den! Hver gang man driver, så får man ikke noget i Nice, man. Godt at der sker noget igen. Så er vi simpelthen nede i piratsuiten. Da der ikke sker så meget heroppe i F lige pt. Jeg har lige lukket madbilledet rundt. Og da der ikke sker så meget, så kan I lige få en speed op mig, der lige farmer piratsuiten her. Så yes.
Så fik vi simpelthen far med den. Ja, og jeg tænker egentlig, det var alt for den video her. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at også smide et like, subscribe, del og kommentere. Så vil jeg egentlig gerne lige sige tak for responsen på de seneste par videoer. Det er fuldstændig crazy. Efter de her 7 måneder, hvor jeg ikke har haft uploadet, det er edderhækkende sindssygt. Tusind tak for alt den respons, og tak fordi I nyder videoerne. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Ja. Vi ses i min næste video. Hej hej.